Ja. Vi har fundet hinanden. Det har vi. Og hold kæft, hvor vi vil bare gerne afsted. Skal vi ikke bare komme afsted? Lad os gøre det. Flyver nu. Ses. Så det er her, vi skal bo. Ja. Nu er vi i hvert fald fremme. Det er fandme lækkert. Turen var lang. Ja, udmattende. Men nu er vi her sgu. Og det ser... Det ser ud, som det gør. Skal vi have massage? Pizza? Camera is here, and then you place the buckets. Okay, thanks. Thank you. Thank you. Thank you very much. Scottish man. We open with the vultures, kissing the cannibals. Should I get lonely? Animals, little brown.
I get lonely sometimes. All my friends are wasted, and I hate this club. Man, I drink too much. Another Friday night, I'm wasted. My eyes are black and red. I'm crawling back to your bed. Okay, lige inden filmen den slutter, så skal I altså lige høre det her. Vi er bare hjemme på Harpoon Party. Vi sidder i taxa. Vi er 12 mennesker. Den er helt proppet. Så kommer en mærkelig makker, og han vil ikke gå væk fra bilen. Han bliver ved med at stå bag på bilen, så bilen den ikke kan køre, og det er fucking irriterende. Så ender det med, at der kommer en eller anden 60-årig gammel næs, smadrer ham lige i skærmen, nake over ham, the fuck out, og det bare helt fucking færdig. Og så er vi bare sådan, fucking helt sikkert, så kan taxaen køre videre. Og så kører vi hjem, og det var en fucking klasse aften. Skud ud, ses i næste video.